Hej og welcome. Hej og velkommen til The Hunter. Det er Aspen Gaming, der spiller her. Og vi skal, ja, som sagt, vi spiller noget The Hunter. Ja. Vi skal på kalkunjagt. Og rensdyrjagt og ja, det er også ja. Og vi skal spille det i multiplayer i dag. Ja, vi spiller det i multiplayer i dag med, ja, det er som lille søster spiller med. Men jeg skal lige se, om jeg har de rigtige ting med. Shotgun, pile, bla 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 bla. Godt, det rigtige er med. Godt. Jeg ved ikke, om I kunne høre det der, men det er min lille søster, hun kommer ind dem lidt og spiller også. Men vi er nok ikke sammen, men ja, vi skal ud og jage her ude fri. Ja, hun kommer ind. Ja, så går du ind. Og hun er på vej ind. Jeg er på vej for at skyde nogle kalkuner. Kalkuner. Med bue eller den her. Finder vi ud af. Ja, du har sagt det nok nu, Rebecca. Så hørte vi også kalkuner. De er så for en anden vej. Ja, det der skal jo så lige i chatten. W. Så kom hun ind. Eller på vej ind. Hun er inde. Næsten ind. Nå, men så skal vi jo skyde kalkuner. Og mit tøj, jeg kan lige vise mit tøj, det gjorde jeg ikke sidste gang. Jeg kan også vise det på en anden måde, men jeg kan ikke, fordi det der med optag-knap sidder. Det skal jeg ændre lidt på. Ja, der er bare værd med at skrive, Rebecca. Okay, det der, den hat havde jeg sådan så ret med at tage en anden hat med, men Rebecca, jeg skal nok sige, hvad du siger. Det gør jeg ikke. En gang imellem i hvert fald. Nej, jeg siger bare en kort fortælling af det. Okay, Rebecca. Lige meget. Gå, Rebecca. Yeah. Jeg ved ikke, om I kan høre hende. Sådan. Nå. Vi skal op til de... Vi skal op til de her kalkuner, og så skal de skydes. Jeg ved ikke... de er lige herovre. Små kalikuni. Kalkunis. Vi har bue, og vi har revolveren. Jeg er god til... Ti stille. Ikke jeg, men hende. Okay. Jeg er god med revolveren, og jeg har ikke skudt en kalkun nu med bue, så... Det bliver sjovt. Det skal nok blive sjovt. Du. La. Nå. Jeg satser på, at vi kan se den, når vi kommer heroppe over bakken. Ja. Det er en hund. Vi fik den med bue. Yes. Eller var det en hund? Det var... Kan jeg sådan set ikke lige se. Jeg synes... Nej, det var den hen. Flere kalkuner. Godt. Vi er ikke skræmt jo. Nej, der var en hund. Men vi tager lige et hurtigt billede af den. Rebecca, det er kalkuner. Asbjørn elsker at skyde fasaner. Nej, det er kalkuner. Nå, ja, det er mit også kalkuner selvfølgelig. Ja, hun hader at prøve at skyde kalkuner. Jeg kan allerede se en til.
Den var da lige dernede. Yep. Hvis det... så er der et dyrt. Ja. Okay. Ja, okay, det gør den. Og Becca, hun bliver pissesur, hvis jeg kommer til at skræmme dem. Så jeg vil prøve at gøre det her så sneaky. Ja, det er derfor, jeg vil gøre det her med bue. Vi kan godt se kalkunen stå derude. Og... ja, det er en hanrebækker forresten. Jeg kunne høre det. En kalkun allerede. Det går virkelig godt. For vi er det... kan du allerede se den? Husk, det skal være med de rigtige skud, Rebecca. Rigtige våben. Du siger, når du skyder, Rebecca. Er du klar til at skyde? Jeg skal bare lidt tættere på, nemlig. Det er da en kalkun, der er lige dernede. Skyder du snart? Er det en kalkun, det dernede? Det er da en kalkun. Jeg vidste det. Det er lige meget, vi kan jo ikke se dig. Det er ikke den. Nej, Rebecca Boo, det er så stealthy. 2 kalkuner. Sådan. Nå, nu skal vi... forrige jagt var det vist. Ja, det var forrige jagt. Der fik jeg skudt... Hvad var det? 5 kalkuner. Ja, 5 kalkuner. På en jagt. Det var rimelig godt. Jeg tager bare lige et billede hurtigt. Og så døde den. Ja, den er død allerede. Wow. Jeg kan huske en gang, havde jeg sindssygt svært med at jage kalkuner. Altså, hvis jeg havde set mig jage kalkuner bare i går, så havde jeg ikke kunne skyde nogen. Lige her i dag kunne jeg bare skyde alle, fordi jeg endelig fandt ud af, at jeg skulle huske at have det rigtige tøj på. Noget tøj virker bare ikke til det. Og så kom vi til at snige os lidt for meget, og så var vi 2 personer, det er lidt sværere så. Flere kalkuner, sådan, endelig. De bag os, der er flere kalkuner herude på marken, det er det. Ja. Yeah. Der har vi den. En meget stor, flot kalkun. Han. Du skyder ikke, før jeg skyder den her, vel, Rebecca? Jeg skyder den med bue, nemlig. Den død. Den flygtede, da jeg ikke gjorde den. Flere. 3 kalkuner, det går bare godt. Ja.
Pilene flyver bare klik, og så dør de. Lige på stedet. Ja. Nå. Jeg tror faktisk, det var alt den tid, vi havde. Ja, der er allerede gået 10 minutter. Ja. Vi må så stoppe og sige farvel. Skal vi lige... vi laver lige et sidste kill. Skal vi ikke lige se, om vi kan få et sidste kill herinde? For det sidste tid, vi har. Ja, det var så ikke det, jeg talte om, Rebecca. Jeg talte om en kalkun til. Ej, hvis du prøver at skyde i røven, så. Godt. Jeg elsker at tage billeder af dyrene, jeg skyder. Rebecca, hun elsker det endnu mere. Jeg tager som... Okay, det afhænger af kalkuner nu. Der tager jeg og ender. Der tager jeg billeder af begge slags. Både hanner og hunder. Men ellers tager jeg kun billeder af hanner. De er lige herovre. Godt. Skal vi se, om vi kan få en... Så vi kan få en sidste kalkun. Så er det godt. Så er det fedt. Rebecca, hun har ikke skudt nogen kalkun. Hun kan ikke finde ud af det. Ej, det kan hun nok godt. Hvad? Ja, det går utrolig hurtigt. Men jeg har ikke stoppet. Jeg har ikke stoppet med at optage nu. Men... hvis kalkunerne ikke lige er heroppe, som det sagde den var. Ja, vi siger bye lige om 2 sekunder. 2 sekunder. Cirka. Okay, de er lige heroppe, så. Pating. Men ja. Rebecca, hun kan bare stadig ikke ramme den, ja. Lille kalkun. Easy peasy og sneezy. Oh, come on, kalkunis. We got too much time. Back. No. Ja, det må så være... Ja. Yeah. Nå! Så skød hun. Så du missede. Ja. Yeah. Nu kan vi lige godt opgive mine kalkuner. Nå. Farvel. Bye bye.